Hej så, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille noget juleparkour, og jeg er nået heroppe på taget. Og vi skulle starte derovre fra, og så nå der, og så skulle man ind i huset, og så skulle man ud på den anden side, og så skulle man op på de her. Og nu er vi kommet til de her is. Nej! Nej! Jeg kom op på den! Nej! Ej, mand. Nu skal jeg starte helt forfra. Det er det, der er irriterende ved det. Nej, tæt på! Men jeg elsker sådan banen. Men ikke, hvordan parkouren er. Men der vil komme flere og svære ting. For eksempel der. Og så er der også et... nu forstår jeg det. Vi skal derop til, og så skulle man... Ej, vent lige. Så skulle man... Vi skulle ikke hoppe derfra, og så... Vent lige. Jeg forstår det, vent lige. Så skal man hoppe derfra, op til taget. Kan man ikke. Så skal jeg lige gøre sådan her. Nej! Den der dør, der er skide irriterende. Nej! Mand. Mand. Hvad? Den laggede. Skal vi lave PvP? Jeg tror, jeg laver PvP. Jeg lige skrive warp PvP. Og så skal jeg bare vente i 5 sekunder, så burde den komme. Så er der PvP i gang. Okay, husk. Hvor er det? Klik her. Okay, lad os læse. Klik her for at tjekke for mushroom stew. Jeg kan have noget mushroom stew. 50 kroner. Har jeg råd til det? Er der en crafting table her? Det vil jeg jo. Okay, hvad står der her? Mister du også items i PvP nu? Mister du tabte items i PvP? Okay, skal vi bare hoppe ned? Oh my god. Jeg er bange for, at der er nogen, der kommer. Der er en. Nej, jeg har kun iron blocks til at tage med. Nu skal jeg ned. Okay, jeg kan se hans... Wow. Der er lava. Okay, der er tunneller over det hele. Jeg skal op herfra. Hvor er han? Jeg er crouching lige. Hvor er han? Hvor er han? Der. Nej! Han havde en enchanted sword. Okay, nu har jeg mistet alle mine ting. Det er lige meget. Jeg kan bare købe noget. Så skal jeg shoppe. Men hvad kan vi lave? Warp build shop. Hvad skal man der? Vi tjekker bare. Warp build shop. Nu kan jeg ikke se. Build shop. Jeg tror faktisk det er bare en shop. Se det. Okay, jeg skal bare blive stående. Så er vi i build shoppen. Så skal vi se hvad der er. Okay. Har jeg ikke været her før? Så er det nok den her vej. Så er der en enchantment table. Hvad skal man her?
et godt bud på det. Okay, hvad er der hernede? Noget. Så bare liv for ingenting. Hvad står der her? Spørg for et rum. Ja. Kan man. Hvad står der her? Du dør, hvis du hopper ud over kanten. Held og lykke. Dør jeg? Nej, det gør jeg ikke. Og så er der en generator. Så er der sådan en ting der. Lad os bare gå ned igen. Lad os dræbe os selv. Ja, okay. Vi står bare her. Dræber os selv. Nu drowner jeg sådan. Jeg drukner. Så jeg dør og kommer tilbage. Og så død. Respawn. Lad os se, hvad vi kan lave. Lad os blive enige om det. Jeg har ikke prøvet... Jeg har prøvet det der. Jeg har ikke prøvet det der. Jeg har prøvet det der. Det er shop, og shop har jeg prøvet faktisk. Det der har jeg prøvet. Og så skal vi bare i netter. Så hvis vi lige skriver warp netter. Men står der netter der, så skriver vi det der. Og så skriver vi det. Warp mob arena. Hvor det skal stå. Nå. What? Okay. Det her, det er enden af den her episode her, og der vil være et link i beskrivelsen til den næste episode, når den er online, og jeg vil se jer igen. Hej hej!